They tried to make me go to rehab, I say. Hist på vejen slår en bugt, ligger der et hus af små. Væggene er skive stå. Ruderne er ganske små. Døren synker halvt i knæ. Hunden gør det lille greb. Under tættet svaner glidrer. Solen synker, og så videre. I den røde aftensol sidder moder i sin stol. Kinden lurer dobbeltrødt. Barnet har hun på sit skød. Drengen er så frisk og sund. Æblekinden så rød og rund. Se hvor hundens bøg han vanker på de søde pusselanker. Katten står og krummer ryg, men forstyrres af en myg. Barsk han ved poten slår. Og igen som hofmand står. Moder klapper barnets kind, selv der søgtes over ind. Drømmer om de engle smukke i sin lille pæne vugge.